dør. Hvad? Jeg spiser kun en chokolade. Ja, nu gemmer du resten til du kommer hjem. Så du kan spise dem sammen med Nikolaj. Det må man godt få en. Nå, man godt for en. Jeg er med min heldig. Man får to. Man får 3 stykker. Nå. Nu begynder du at blive gammel, hva'? Kan du prutte igen? Tør du ikke? Nej, jeg er ikke en gammel. Hvad? Det må komme min mor, der er gammel. Derfor kan man da godt prutte. Okay.